Mit navn er Peter Baxter. Jeg er 63 år gammel. Jeg har boet i Danmark a wee while now. I over 20 år faktisk. Til daglig underviser jeg erhvervsengelsk hos forskellige virksomheder i KBH. Jeg har en søn og en datter, der er voksen nu og flyttet hjemmefra. I min fritid kan jeg godt lide at spille tennis, så jeg står på ski, når jeg kan. Udover det har jeg lavet forskellige reklamer i Danmark. For eksempel for Den Danske Bank, Lørpak, Bilbasen og også nogle andre virksomheder. Ja, det var det. Tak.